Efter 10 år hos plejemor Gitte, sender kommunen Hanne Louise hjem til sin mor. Her lærer hun at ryge hash. Men jeg har ikke vidst, hvad jeg skulle gøre, for hun ellers skulle få det bedre. Nu er Hanne Louise selv på vej ud i stofmisbrug. Jeg vil bare igen til min mor. Følg Hanne Louise i TV2 Doc, torsdag 20.35. Fra Estée Lauders Laboratorier, den revolutionerende nye Advanced Night Repair. Et resultat af 25 års banebrydende DNA-forskning. Genopbygger huden og mindsker ældningstegn synligt og effektivt. Ny Advanced Night Repair fra Estée Lauder. En revolutionerende ny formel, smuk hud ikke kan undvære. Lige nu forærer vi dig en prøve på Advanced Night Repair hos din nærmeste Estée Lauder-forhandler. Chevrolet Spark, Danmarks billigste bil til kun 85.900, er ikke uden grund Danmarks mest solgte bil siden lanceringen. Lige nu får Spark også med et unikt forsikringstilbud. Få 3 års forsikring uanset alder, bopæl og anciennitet med i købet til kun 97.800. Forsikringstilbud gælder alle Chevrolet-modeller. Chevrolet, Danmarks hurtigst voksende bilmærke. Dejlig dag, vores chef. Yep, love is in the air. Vi skal ud og kigge på noget fireben. Ja tak. Det er en rigtig godt selv dag. Tal for dig selv. Personligt er jeg mere til mixdobbelt. Undskyld, jeg tror ikke, jeg kan være træt. Ja, det er det, jeg bruger. Jeg tror, vi skulle have trykimponere nogle tæver. Ej, hvor er jeg træt af træ. Kraftige Nilfisk højtryksrenser med masser af tilbehør. Samlet pris kun 999. XL Byg. Mandens bedste ven. Også ved at være klar til Danmarks længste fodboldstafet. Bolden her skal fra Skagen til København. Du bestemmer hvordan. Tilmeld dig på faxakondi.dk og vær med. Gode briller er sjældent billige, og hvis man spreder betalingen ud over en periode, bliver de som regel kun dyrere. Men ikke hos Synoptik. De har nemlig 0 kroner i udbetaling, 0 kroner i renter og 0 kroner i gebyrer. Og det giver lige præcis 0 kroner oven i brillernes pris. Mine briller for eksempel, de koster 63 kroner om måneden over 24 måneder. Og betalingen, den starter 1. september. Nu er Ilva ude med et stort og inspirerende online-katalog med et af landets største udvalg af havemøbler i perfekt match mellem design, kvalitet og rigtig gode priser. Så skynd dig ind på ilva.dk og find de havemøbler, der matcher dig bedst. For eksempel et multicolor cafésæt til kun 599 eller et Skagenlund havemøblesæt til kun 3.999. Køber du møbler for over 5.000 kroner i denne uge, får du fri levering. Klik ind på tv-tid.dk og få det fulde overblik over alle tv-kanaler. Med et klik kan du finde dagens film, serier eller børneudsendelser. tv-tid.dk. Alt om tv på alle kanaler. Treasure in Love, the new feminine fragrance, Lancome. The Baseballs forvandler de største pop-hits til intens rock and roll. De topper lige nu hitlisterne med debutalbummet Strike. The Baseballs Strike, album ude nu. Tunica i Solo 149. Find nærmeste butik på solo.dk. Ja,
gammel dansk. Ufattelig hyggelig. Jeg har trænet de her drenge i stangspring i 4 år. De går jo til den med en entusiasme, som siger spar 2 til alt, ikke? Hvem skal så være den, der springer først i dag? Du slap fri. Det blev Mads. Kom så. Du skal ikke være nervøs! Ja, ja. Skide godt. Ja, vi mangler en madras. Men vi klarer os. Det prøver vi lige igen. Hjælp lokalsporten til bedre træningsforhold, hver gang du tanker. Få et OK benzinkort gennem din lokale forening. OK. Altid billig benzin. Det behøver ikke at være trist, bare fordi det er let. Ny fransk cremet let på steg for Strøns med kun 8% fedt. Den kendte gode smag af Strøns. Bare let. Kniber det mere noget i supermarkedet? Så lad supermarkedet komme til dig. Superbest Online har altid åbent. Du handler til supermarkedspriser, og vi leverer alle hverdage, uanset hvor du bor. Prøv selv superbest.dk. Danmarks største internetsupermarked.